Den har jag kärsing med dig. Kolla kia, hit! Snälla om lugn. Yes. Oh. Aj. Tack om jul! Upsi! Jeg så rand han her i dag. Jeg har faktisk ikke. Det skal jeg også ikke også. Han skal med næste start på uden. Hvad er bæver så? Yeah! Ah. Wait, what?